Fedt. Se, den her drage Isidor er meget, meget glad for små fisk. Så jeg har en hel kurv af små fisk her. Og ja, man skal passe på, at hun ikke napser den fra mig. Hun kan lave et rigtig fint smil, faktisk. Så hvis vi lige prøver det, så gør jeg lige sådan her. Så kan du smile. Det var dygtigt, Isidor. Værsgo, tag lidt fisk. Så er der lidt godbidder til hende, så ved hun har gjort det godt. Ja, altså det kan jo være, hun bider hovedet af mig, det håber jeg ikke. Jeg håber på et kys. Hun plejer at være meget, meget sød, så jeg prøver lige at vise det. Er du klar, Isidor? Ja, det kan være, vi skal tælle til 3. Kan I tælle til 3? 1, 2, 3. Tak skal I have, tak skal I have. Dygtig, Isidor. Du skal selvfølgelig have lidt godbidder, fordi du var så dygtig. Det er rigtigt. Jeg har fået morgenmad, men vi ser lige, om hun kan spise lidt mere. Skal du have en lille pølse her, Isidor? Ja, hun spiste. Det var en god pølse. Hun er meget, meget glad for pølser. Så godt finde nogle gode pølser, der ses der. Ja, det kan man godt. De har nogle gode pølser her i Esbjerg. De har også en Rema 1000. Jeg tror ikke, de har flere pølser, hvis I er på udkig efter dem. Vi har været forbi nemlig. Og her kommer lidt af dem også. Det er sådan en anden type pølse. Fordi sådan en drage gider ikke kun lade den samme type pølse hver evig eneste dag. Så det er altså også lidt besværligt. Men heldigvis, se hvor hun er dygtig. Skal vi ikke lige give hende en hånd til dygtig, så meget hun spiser? Hvor hun er dygtig. Ja, det er flot. Ja, er du klar? Skål! En stor hånd.